Ebba, Ebba, Disco Steppa. Og så skal vi høre noget musik også. Jo, det var også hjemme, okay? Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Jeg ved, at man godt køle lidt ude i køretøjet ja, her til morgen, det kan jeg godt sige. Det er faktisk lige før, vi bliver lidt. Er det ved at være jagttid? Er det slut med t-shirts? Er det slut med åben skjorte? Er det slut med Don Juan? Jeg ved det ikke. Jeg vil bare sige en ting, at det er morgen. Jeg skal ud og køre bus. Skal hente mine skolebørn. Jeg ved ikke, hvad der er efterfølgende på det vognløb her. Og så ved jeg så, at vi skal have en lang tur. Sidste torsdag, der blev den aflyst. Men der skulle jeg stadigvæk ud og hente noget i Aalborg. Eller tæt på Aalborg, for det var store vorte. Men det er i hvert fald det, der er på skemaet, som jeg ved. Så planer simpelthen ikke at være ret meget mere end den lange tur, og så mine skolebørn efterfølgende omkring fra 12 og så frem. Men det kan jo godt være, at indtil igen har puttet noget ind i midten. Det vil tiden vise. Vi ved det ikke. Vi går heller ikke så højt op i det, før det er egentlig aktuelt, tror jeg. For ellers kan jeg bryde mit hoved konstant med ingenting. Og det gider jeg sgu heller ikke. Men jeg har fået min skoletur ud, og det er torsdag. Jeg vil ønske dig en rigtig, rigtig god weekend. Jeg vil ønske dig en dejlig weekend. Jeg håber, du får en rigtig, rigtig god, dejlig weekend, ja. Og så håber jeg, at du får noget, som du har drømt om. Og hvis det er din fødselsdag, tillykke med det, og hvis det er hvis det er en festdag uden lige, at det er en kammeraters et eller andet, hvad ved jeg, bachelor, nej, ja, hvis der er nogen, der skal giftes, ja, så tillykke med det. Og hvis der er nogen, der skal, det er der nok højst synligt, men det er ikke sikkert, at det er nogen, der er herinde. Og hvis det er og ikke er, så er det også lige meget. Og det er faktisk gerne, jeg har sagt sidste gang, jeg sagde, du skal ud og bowl. Du skal ud og tage kejler, vælte kejler, så husk at tage rigeligt med kejler, eller sådan et eller andet der stil. Det var noget i den stil, jeg ville have sagt. Det gik ikke så. Jeg glemte nemlig helt at sige det med kejler, fordi jeg var så opsat på, at man skulle have fat i den røde kejl, så man kunne få noget booze on the table. Tease. Hvorfor alt det engelsk, der det kommer ind, jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé om det. Jeg er egentlig ikke vild med at bruge engelsk, jo. Men det er bare en dansk del af talesproget i dag. Hvad er den hedder? Det er en af dem der fra Ørkens Sønner. Det er ham den mindste, og han er vist nok homoseksuel eller bøsse, eller hvad det nu hedder på pænt dansk sprog. Ikke? Han går nemlig op i, at han sad på et tidspunkt på TV Aftenshowet, eller hvad det hedder derovre på DR1, og fortalte om, hvordan og hvorledes, at vi mere og mere brugte engelsk i stedet for dansk, hvilket vi havde så ganske fine danske udtryk for. Jeg kan ikke huske, hvad det var for en, han kom med, men Han havde faktisk en, hvor man så havde tænkt, ja, hvad er udtrykket? Gud, og så sagde han, gud hjemme udtrykket for det på dansk. Og så sagde han lidt og tænkte, det er sgu rigtigt, det har vi faktisk et dansk udtryk for. Ja, man har bare glemt det, man har forlagt det. Jeg synes, det kunne være fedt, hvis vi fik danske udtryk ind igen, og fik engelske udtryk ud. Fordi man skal jo kraftedeme snart ved internationalt for at tale dansk, altså. Kom det alle, fuck. Se, bare fuck i sig selv, er ikke engang et dansk ord, det er faktisk bolle. Oh, fuck you up. Jeg vil simpelthen bolle dig op. Jeg vil bolle dig op. Nå, så det vil du. Synd for dig. Jeg har ikke lyst til din noget som helst med dig at gøre seksuelt, så det må du bare selv klare det der. Ja. Godmorgen, godmorgen, og velkommen til. Og det der, det var vist nok sidste løsning, jeg havde. Nej, jeg har en løsning mere. Ved du hvad? Jeg prøver det lige af, så er det ligesom ud af verden. I stedet for, at jeg skal vente til i morgen, og I skal vente til på mandag med at se det. Men jeg forsøger at gøre sådan, så det ser. Jeg synes faktisk et eller andet sted, at det der med, at der var mørkt langt ned, og så var der det der belysning dernede bagved, det kunne et eller andet. Og nu ligesom om, nu forsøger at lyse hele kabinen op dernede, men det kan også et eller andet. Jeg skal finde ud af, hvad for noget der kan mest, og hvad for noget. Så vi prøver lige igen. Nej, det var nok mere det her, jeg ville. Læg den her op et eller andet sted. Så de lyste over mod hinanden. Sådan, der var den stil der. Jeg ved ikke, om det kan noget. Så meget jeg nu kan se på den lille skærm her. Se, så flytter vi jo lyset op i loftet i stedet for, så bliver det meget kraftigere. Den derovre, den virker ret kraftig, ikke? Og mod den grønne, den er ikke så kraftig. Og så har vi en ting mere tilbage, hvor jeg tænkte på at sætte ned på døren dernede bagved. Men det kræver jo, at jeg sidder i vejen for det der i begge sider. Men så er spørgsmålet, fordi så lyser de jo hernede af. Og så er spørgsmålet om, hvis jeg flytter mig tilstrækkeligt, vil det så være til gene for jer, at den sidder lige i masken på jer? Ja, det ved jeg nemlig heller ikke. Så det prøver jeg også lige. Et spørgsmål om placering af lys. Og der, hvor jeg synes, det var sådan mest interessant, eller ikke mest interessant, men det er det der, hvor der sådan. Lyset kommer ikke så langt ned i kabinen, men lyset er her og giver noget, giver en effekt. Jeg ved ikke, om det kunne hjælpe, hvis man har gjort sådan her. Det var så åbenbart også en måde, jeg lige kom i tanke om. Det kunne jeg da også have gjort. Nu skal det bare have lov til at komme derind. Ja, det må den så ikke helt, nej.
Okay. Ja, det var så også, det var også en mulighed, ikke? Det var også en mulighed. Så gør vi det mørkt igen på en anden måde. Men vi lyser mere op dernede. Det kan faktisk også noget, kan jeg se. Altså herfra ser det ud til at kan noget. Lad os lige komme ned til jer. Vi kommer lige ned til jer. Ja. Mhm. Ja. Okay, hvor er den turkis grønne henne? Er den bare helt væk? Nå, den er om bag sædet. Ja, selvfølgelig er den det. Altså, min nakkestøtte, ikke? Ja. Den er 44. Vi kan lige nå det. Vi kan lige nå det. De magneter her, de er altså ikke særlig effektive. Det var da helt åndssvagt. De magneter her. For heldig, de skulle have nogle taste på deres numse, man. Ligesom jeg kvinder engang. Men... Hvorfor skal vi have det? Jamen, det er fordi, I er kvinder. Ja, ja. I gamle dage, der slog man jo på jer. Det gør vi jo ikke længere. Prøv at se, hvad det har ført til, ikke? Ej, det er gas, det er gas, det er gas. Rolig nu, tøser, for helvede. Kvinder er ligesom græs, de skal slås og holdes nede. Ja, det er sgu lidt mandsjuvenistisk. Det kan vi da godt blive enige om. Se, så er vi så der. Og den her over, den har skruet lidt op, den her over. Den der, den pære. Hvor er den henne? Den der. Den her skruet lidt op. Den plejer at stå på 12, jeg har skruet den op på 22 for at se, hvad det gjorde. Om det giver en bedre udrids her. Udridsminister! Og I er ikke sjov. Okay. Nå. Men det er simpelthen, det var simpelthen dagens 9 minutter med mig. Tusind tak for i dag. Kan du have en god weekend. Vi ses lige pludselig. Moin. Ah, okay, jeg tager tis på dig. Bare rulle. Du skal nok få noget mere. Du skal nok få noget mere rulle nu. Nå, du har i hvert fald kigget på det her lys her. Og så tænker jeg, at vi bare kører via. Jamen, jeg samler de der unge op der. Og så skal der noget dalun ind i den bus her. Jeg sidder med dem koldt. Jeg aner engang, hvor koldt der. Okay, der er 4 grader. Og i går var 8 grader. Damn. Det er koldt. Det er så koldt. Jeg har sat mine skolebørn op, og jeg har sat mine skolebørn af, og jeg er nu færdig. Jeg trykkede 3 gange på den dims hernede, for at se, om der skulle komme noget til mig, inden jeg skal ud og køre den lange tur, hvilket jeg skal. Det er bare fint. Det er kæft, det er træls, man. Jeg vil lige pointere. Det er første frost, rimfrost, frost på græs, frost på ruder, biler og alt muligt andet, jeg har set i år. Den første falden frost i dag. I år. Og vi, altså, okay, der var så også december, januar, februar. Nå, ikke også? Men altså, efter sommerferien, i en kløvning for hele. Men altså, det er så meget op ad bakke. Eller også, så kan jeg bare formulere mig korrekt. Det er også rigtigt. Men når jeg tænker år, så tænker jeg skoleår. Og det ved jeg ikke, hvorfor jeg gør, fordi det, jeg skældte min tidligere... Min mega gamle kæreste, hende skældte jeg ud for, at hun rendte rundt og var så optaget af, at det var et skoleår, ikke det her år. Altså det normale år, som vi alle sammen lever, ikke? Men i mit tilfælde, så er kørslen altså afhængig af, hvad der sker på et skoleår. Det er dybt frustrerende. Så hvis du har en spiralkalender, så kan du få den efter skoleåret, men du kan faktisk også få den efter almindelig, altså fra 31. december til den 1. januar år, ikke? Kalenderår. Nytårsaften på, men der slutter den. Starter nyt i det nye, ikke? Og jeg vil bare lige sige, jeg startede på 4,0 grader. Lige nu, der står den på 3,5. Jeg har været nede på 1,5 grader. Jeg har været op på 4,5 grader. Men der er tåget nede i bakke og dale. Det ser mega blæret ud. Og så solen står lige bag og hen over det hele og sådan noget. Det ser lidt fedt ud, det gør jeg godt nok. Jeg tror, det kan godt være, at man skal til at finde sin jakke og hue frem. Det tror jeg altså godt, det kan betale sig. Jeg er bare over for tanker, det vil jeg gøre. Vi ses senere. Ji. Mother bips. Så er det sgu tid til brændstof-tjek, du. 19,24. Og hvad kørte jeg i går? Hvad fanden kørte jeg i går? Jeg kørte mine skolebørn. Og så kørte jeg 18 børn. Og det kan også i går, jeg var nede i Hobro. Men igen, hvis det er alt, hvad jeg har kørt, så kan man sgu godt se, der er en forandring. Fordi jeg har ikke sparet på brændstoffet. Jeg har bare trådt på kælderen, skulle jeg sige. Trådt speederen i kælderen? Nej, det har jeg heller ikke. Jeg har kørt fornuftigt. Jeg har forsøgt at rulle visse steder, men jeg har ikke tænkt over, hvordan jeg har kørt. Jeg har ikke siddet og tænkt på, hvordan kan jeg spare. Jeg har ikke siddet og fulgt med i brændstoffet. Jeg holder ikke øje med tallene. Men jeg kan bare se, hvis det er, hvad jeg kørte i går, så har jeg altså brugt brændstof i går. Så tallene de er ikke pæne. Det er de ikke. Vi venter med det til på mandag. Brøster. Det er torsdag. Det er tid til den lange tur. Det er tid til, at jeg skal ud og køre, og vi skal ud og køre. Så jeg skal afsted. Jeg bliver nødt til at køre nu. Sig til alle sammen. Tusind tak skal I have. Alle sammen. 601 abonnent, sidst jeg kiggede. 601 abonnent.
Det er faktisk... Jeg var meget, meget glad, meget, meget henrykt over det i går, det kan jeg godt sige. Jeg var meget begejstret over det i går, jeg var sådan helt wow. Jamen, og det var i går, der var en kære seer af jer, der var så sød at fortælle mig. Men du ved udmærket godt, hvem du er. For du var den, der gjorde mig opmærksom på, at jeg har fået 600 abonnenter. Så det derfor kan jeg så bare sige, at du ved godt, hvem du selv er. Og tusind tak skal du have for at gøre mig opmærksom på det. Og jeg var henrykt i går. Rivende henrykt. Og jeg har fået 600 folk, der gider at trykke følgeknap på min kanal. Så det er tossifæ. Nå, jeg kører ud og henter den her tur, og så skal vi en tur til Aalborg. Også. Ej, det er ikke Aalborg, det er Store Vorte og Gammel Kongerslev, tror jeg, det var, der stod. Vi ses senere. Jeg vil lige koncentrere mig om at køre, fordi jeg har ikke fuld koncentration på. Og så vil jeg gerne have solbriller på, for solen skinner faktisk ret meget. Jeg har fået sat de der to banditter af, og så har jeg kørt i den forkerte retning, fordi GPS'en den ikke var vågen. Så tænkte jeg, at jeg kører den her vej. Så gik jeg ind på beskeden og kiggede, og der står så Kongerslev, så jeg kører faktisk præcis modsatte vej af, hvad fuck, jeg skal, mand. Kongerslev, det lige her. Det er ikke fæg. Det er overhovedet ikke fæg. Lotte GPS, mand. Så dengang, da jeg holdt op på skolen og satte den til GPS'en, så var jeg sådan lidt... Lotte GPS, mand. Handy crap. Fuck dig, mand. Så nu er jeg ved at være for sent på ned til den her fucking tur her. Bolletur. Nu er jeg på vej ned til den her bolletur. Men det går nok. Det skal sgu nok gå alt sammen, du. Hvad fanden i helvede, fuck. Det er fandme, jeg tager lige den her vej. Hvorfor viser den ikke den vej? Altså, hvorfor viser den ikke den her vej som mulighed? Fuck. Jeg er på vej ned efter en person, der har en egenbetaling på 91 kroner. Hvad fanden fatter? Der skulle vi lige herop rundt om hjørnet. Vi ses senere. Så har jeg kørt den kære se. Det var en ældre kurne. Masser af snak på hjertet. Mega hyggelig tur. Jeg kom ud og køre på en strækning, hvor jeg har kørt rute. Altså ikke rutebus, men hvor jeg har kørt en anden rute. Altså et andet vognløb. Et vognløb, der hed, jeg tror det var 145 eller sådan et eller andet. Og der havde jeg nemlig børn fra Store Vorte, Kongerslev, guld et eller andet. Gudumholm hedder det. Der har jeg lige kørt igennem og fik en gammel en på opleveren. Jeg tror det er 6 år siden eller sådan et eller andet. Jeg er 7 år siden, jeg sidst har kørt igennem der. Så det var faktisk lidt pussy. Det var lidt pussy. Det var sgu, det var lidt pussy. Og det pussy, pussy. Og det pussy, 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 pussy. Så nu kører jeg tilbage efter dem op i Skibsted. Og så er det sådan set bare tilbage med dem over efter mine skolebørn. Og så er det det. Yeah. Vi ses senere, og senere så vil jeg lige afspille et stykke lyd, som jeg optog i går aftes, da jeg registrerede faktisk, at jeg havde 600. Jeg virker ikke særlig entusiastisk omkring det lige nu, men det var jeg eddermame i går aftes, og jeg er stadigvæk meget glad for det, jeg er sindssygt glad for det. Og det var faktisk op på 601, da jeg sidst kiggede, så sådan lidt, ja, yeah! Jeg er over 600, det gik ikke op på 6, og så ned igen, hvilket bare, men det kan jo hurtigt gøre, det ved jeg godt, så vi nyder lige de 600, mens vi kan. For dalen, det er hyggeligt. Det er ES problem, gør det bare hyggeligt. Med de 600, det er hyggeligt. Jup, se senere. Jeg er nødt til at sige til et eller andet, Og jeg har ikke engang selv opdaget det, jeg sad og læste en besked fra en anden en. Og så siger han, tillykke med de 200 vlogs og de 600 følgere. Ja, det er godt med dig, siger så. Så gik jeg lige ned og tjekkede. 600 følgere, ja! 600 følgere! Jeg var nødt til at sige til hinanden. Undskyld, jeg gik ud over dig, men jeg var så ivrig, jeg skulle have meldt det. Jeg skulle jo sige, at det skal jeg. Du fik det vide. Jeg tror efterhånden langt det meste af de her klips her, det går ud på klap. Bare fordi jeg vil være sikker på at have et sted, hvor jeg kan line lyden op. Og det jeg går efter, når jeg kigger på lydklips, det er bagkanten af sådan det, man kalder et lydudslag. I går i vloggen sagde jeg noget med en... eller var det i morges? Var det i morges? Det var i morges. Ham der fra Ørken Sønderdag, ikke også? Det var personalechef. Ordet personalechef hedder i dag
Human resource. Hvorfor ikke bare kalde det personalchef, når vi har sådan et fint dansk ord for det? Ah, der er sådan en lille... Hvad hedder sådan en? Den her er en travler, Brian. En rigtig travler. Ja, det er nemlig rigtig en travler, der kom der. Så var det lige en travler der. Det var det lille travler der. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over efter mine skørpingbørn. Fortæl jer, at ham der... Ly, klip, klap, udslag. Det hedder Spike. Det er derfor, jeg kom ind på ham der fra i morges. Hans udsagn. Jeg kan ikke huske hans navn. Men ørken sønder, mister fyr. Og der sad jeg så og tænkte på, om jeg skulle sige gay, men nu forsøger jeg så at køre danske ord, ikke? Så er det jo ligesom, bus, er der bus, er du en lille bus? Han er bøsse, yes sir. Og bøsse, det er det danske udtryk, ikke? Den sidste ting, jeg vil sige, det var, hold da, der kommer lige en travler. Der kommer en travler. Ja. Der kommer lige en travler med en skovl på, du, sådan en lille gravskovl der, sådan en grav. Der er en kat der, en anden kat der. Sådan, så kører vi ingen af dem over. Det var dejligt. Og så ses vi, når de her børn er lige sat af. Jeg har fået samlet mine skolebørn op, og jeg har også sat dem af. Så mødte jeg en lærer i dag, eller en pædagog. Jeg har faktisk mødt ham før. Eller nej, jeg tror ikke, jeg har mødt ham. Jeg tror bare, vi er kommet et sted, samme sted i Aalborg. Han er skater, hvilket er lidt sjovt, fordi jeg fulgte også med en, der var skater, og vi kender faktisk lidt den samme person. Det, jeg vil frem til her, det er, at han kommer hen og så siger, hvad så, brumbasen, eller brumbas, eller, hvad er de unge, de kalder mig? Han siger, det er højst sandsynligt brumbas, men det er, fordi jeg har en YouTube-kanal, der hedder Den Danske Brumbas. Nå. Og så begynder han at snakke om det andet, så kunne jeg ikke lade være, Så siger han, jamen altså, nu spørger du ind til det, eller nu snakker vi om det. Jeg har lavet 200 vlogs. Nå, hvad er det for noget? 200 videolog, vlog. Han anede ikke, hvad det var. Og vi er faktisk næsten jævnaldrende, tror jeg. Måske er han lidt yngre. Så det var faktisk lidt sjovt. Også. Men igen, det er det der med, har vi forskellige interesser? Har man computer? Det ved jeg sgu ikke. Men forskellige interesser er nok højst sandsynligt tilfældet. Jeg har fået sat børnene af. Jeg har samlet den op, og det var der, jeg mødte den her fætter. Og så havde jeg en anden en, hvor jeg samlede i den der outdoor. Jeg ved ikke, om jeg skal snakke om ham, eller om jeg skal tage ham med ind i videoen. Eller han spørger nemlig hver gang, hvad så optager du? Er jeg på det kamera eller på det kamera? Hvor mange kameraer har du egentlig herinde, spørger han. Jeg siger, jeg har det derovre, det er til, når jeg snakker til jer, og så har jeg det der, det er til, når jeg laver timelapse. Nå, okay, ah, det var smart. Så, så jeg er ikke på nogen af dine videoer lige nu? Ja, det er du delvis faktisk. Du er jo på den her over, ikke? Som er min timelapse. Så du er på den, hvis du har lyst til at være på en. Men så var det så, jeg ikke kunne være med at tænke på, burde jeg måske lige lave en video på vej op til ham en dag, og så sige, så, nu kan du sgu være med. Men så spørgsmålet så, om han er der på det tidspunkt, hvor jeg kommer derop. Så spørgsmålet, hvad han har lyst til at sige. Man ved det jo, ikke? Men jeg ved, han har siddet og kuglet med på en af mine streams og skrevet ned i chatten på et tidspunkt. Så det er jo meget hyggeligt. Han har også sin egen YouTube-kanal. Men jeg tror ikke, der foregår noget derpå. Han forsøger at lave et eller andet med børnene, men han gik lidt fra det igen, og så vil han gerne lave noget motorcykler, men så gik han fra det igen. Så jeg ved ikke lige helt, hvad det er, det går ud på derovre, og hvad han har gang i, og hvad han ikke har gang i. Men så kunne jeg ikke lade være med at sige til ham, fordi han har set nogle af mine andre videoer. Virker det til? Altså, jeg prøver lige at gå ind og se morgenafdelingen på min vlog. Bare lige den seneste. Skal du se noget, der bare ser sprødt ud? Jeg er helt vild med det med morgensekvensen. Jeg er helt vild med den. Jeg synes kraftedeme, det spiller. Det ser lækkert ud. Jeg er vild med det. Farvet lys, og så skarphed. Ikke skarphed, men det ser bare sprødt ud. Det ser lækkert ud. Det ser creme de la creme ud. Jeg kan godt lide. Hvis du ikke kan lide det, så er det også okay. Det er fair nok. Og vi kan bare køre det her. Det kan vi også sagtens, men jeg synes bare, det andet, det kan noget. Og det kommer nok af sig selv, når vi kommer over i sommerperioden igen, at så forsvinder det lys der, fordi så står jeg ikke op klokken 3 om natten for at lave en morgenvlog, og så gå i seng igen efter at have taget bad og... Nej. Glem det. Det er det der hele pointen i det. Jeg kan sidde her klokken tidligere om morgenen, og så stadigvæk få tingene til at passe, og lige få smidt noget lys ned bagved, op, og så få det til at se lækkert ud. Det synes jeg er mega fedt, at mørket giver mig den mulighed. Ja. Jeg har ingen rød tråd i dagen. Det tror jeg ikke. Og hvis det var, så er det måske ordsprog eller sprog i... Nej, jeg tror ikke, der var en rød tråd. Jeg vil bare have lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Tak, fordi du har brugt din tid her hos mig på min kanal. Velkommen blandt de 600 abonnenter. Velkommen til 701 video, 601 abonnent og 202 vlogs. Det er lidt sindssygt. Det er sgu. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er jo Den Danske Brumbas. Kan du holde den flyvende?
Bzzz.